Et lands økonomiske stabilitet beskrives ved det gældende lands økonomisk tilstand og vækst over en given periode. Den økonomiske vækst kan blandt andet måles gennem et lands BNP, hvilket er bruttonationalproduktet, hvilket beskriver landets samlede indtjening. Det vil sige både fra den private sektor, den offentlige, samt al import, eksport. Dette udregnes et år ad gangen. Et højt BNP-tal er dog på ingen måde nødvendigvis et godt tegn. Når vores offentlige sektor bruger skattepenge på f.eks. kriminalitet, vil dette også kunne vise sig i BNP-tallet. Af økonomiske mål, hvis et land befinder sig i en tilstand, vi kalder lavkonjunktur, så vil det politisk set være mere attraktivt at føre en ekspanderende finanspolitik. Modsat, hvis landet befinder sig i en tilstand kaldet højkonjunktur, så vil politikerne oftest føre en kontraktiv finanspolitik for at forhindre inflation. Det økonomiske kredsløb er et pengekredsløb, der viser, hvordan pengene i samfundet og hvordan vores handel fungerer. Der er primært 4 forskellige indsatser, vi har med at gøre i den økonomiske kredsløb. Husholdningen, bankerne, virksomhederne og den offentlige sektor. Det hele kører rundt i et kredsløb. For eksempel, jo flere penge virksomheder låner fra bankerne, jo flere penge bliver der beskattet i den offentlige sektor. Jo flere penge der bliver beskattet, jo flere overførselsindkomster kan sendes ud til husholdningerne. Og jo flere penge private familier har mellem hænderne, jo flere penge kan der bruges på varer osv. Det er et kredsløb, der konstant kører. Artiklen giver klart udtryk for, at der er stigende tendens til, at folk kommer i arbejde, og at der er flere arbejdspladser til rådighed, blandt andet hos Siemens, der lige pt. I stedet for at fyre deres ansatte, rent faktisk hyrer en del. De har over 3.000 ansatte. Jo flere mennesker, der kommer i arbejde, jo mere skat vil der på samme tid blive betalt, og jo større vil produktionen blive, det vil sige efterspørgslen vil på samme tid stige, og folk vil derfor bruge flere penge, ret firkantet. Siemens Windpowers danske hovedfabrik ligger på den midtjyske hede lige uden for Brande. Og her tager direktør Jan Kjærsgaard imod en kæmpe kantine, der skal bespises de op mod godt 3.000 medarbejdere. Eller det, der svarer til antallet af beboere i Brandeby. Det er et godt politisk miljø for vindkraft i Danmark, og det er et godt fundament for Siemens til at udvikle virksomheden og skaffe nye medarbejdere netop her. Succesen i Brande betyder, at vi fremadrettet vil producere vores helt nye og største 6 megawatt møller her, på trods af at det vil være nemmere at producere dem tættere på en havn, forklarer Jan Kjærsgaard. Artiklen fortæller os derudover, at tilliden til fremtiden blandt andet forbrugerne er steget en del. Det kan man blandt andet se på dankort-tendenserne. Der bruges væsentligt flere penge efter krisen, og folk bruger de penge, de har mellem hænderne. Det er med til at sætte pengene i gang i et samfund og skabe vækst i både økonomien, landet, sætte i gang i det økonomiske kredsløb, samt være med til at skabe en højkonjunktur. Antallet af dankortbetalinger bekræfter tendensen og fungerer som endnu en strømpil på forbruget. Det alene er steget med 6,3% på et år. Samtidig bliver flere biler nyregistreret. Fra juli 2012 til juni 2013 blev der indregistreret 176.743 nye personbiler, hvilket er en stigning på 7% i forhold til de 12 foregående måneder. Mange er blevet trætte af krisesnakken. Hvis de har pengene, afholder de sig ikke længere fra at forbruge, siger Jan Størup Nielsen.